Ikke? Ja. I skal ikke rende og filme med mig. Jeg kan ikke lide det. Film med en. Hvem var det, der er på vores radio? Ikke mig. Jeg hører ikke noget. Jeg kan heller ikke høre Jeg noget. hører heller ikke noget. Ja, kan vi? Ja, kan vi? Ja, vi kører. Det er Vi mig. kører. Jeg kunne høre et hold, der skød. Ja, jeg tror også, der er nogen. Hvad kører I på? Fedt. Kører I på B'eren? Og derfor. Ah, det er fordi, de ligger lige 0,8 MHz ved siden af. Ja. Det er bare fordi, vi står tæt på, vi skal nok vi ændrer lige på frekvensen, når vi kommer ud igen. Ja. Skal vi løbe i bygningen? Ja, skal vi bare tons det ned, ikke? Straight hold. Tons? Ja. Jeg tror, jeg er på den forkerte hold. Kan vi det over, eller? Helt ned, og så ind. Bare helt ned til mainstreamen. Ja. Kan du huske, Niels, kan du huske det første klip i den anden video? Ja, det er den vej der. Jamen det er Jeg skal nok lade være blandet med de magasin. Det hænger altså ud bag til det. Det viser dig. Gode magasiner. Det er heller ikke så meget det til. Jeg skal lige kunne rejse den lidt. Jeg kan ikke se hende. Du rejser i hvert fald. Jeg har den ene masse. Ja, det kan godt gå at blive væk. Jeg har lige gået nedad. Det er da mærkeligt noget at spole i dag. Nøglen ligger ude. Jeg har heller ikke mit med. Det er godt. Jakob spoler lidt op, og jeg spoler, eller Jakob spoler ned, og jeg spoler op. Den skal også have forbedret nu. Hjælper det så ikke så meget, det er, fordi det er vant til casing. Den har bedre lyd. Ja. Min skulle have rimelig god lyd nu. Ja, du har sat det der på? Ja. Fed. Sidder ledningen i. Tester. Ja. Ser det dårligt ud? Nej. Ikke mere end det plejer, vel? Nej. Ikke mere normalt. Du har powerbank på, og de er rigtig blevet... Rigtig blevet grejluder af det her. Ja, og så ligner vi bare det bosniske hjemmeværn. Ja. Jo, det er... Men alt andet, det spiller. Fordi jeg skal ikke have så meget, altså det kan ikke finde så meget i dag. Nej, ikke tage masken. Må jeg så spørge om noget andet? Hvorfor du ikke sætter det der dernede i? Nej, det må du ikke. Nej, fordi, Men han er jo dum. fordi lige så snart, så kan jeg kaste det der derover igen. Det er jo lettere at få ned i her, end det er. Fordi her. Og ellers så har jeg nede på siden. Det er for svagt. Pisse stil. Jeg har glemt 2 magasiner. Har du det? Ja. Det ser ikke sådan noget, vel? Nej. Jeg har glemt 2 magasiner. Kom lige lidt. Hvordan skyder den egentlig, Michael? Nogenlunde mine. Prøv at se, hvordan den skyder. Nej, du skyder du også. Det. Opad. Har du indstillet op? Ja, vi gjorde i går, mand. Jeg har set det. Der spolede de perfekt bag rifler. Jeg skal lige med på. Ja, det er dejligt. Nu skyder Jakob nedad, og jeg skyder opad. Så er det en god plan. Nå, skal vi... Så de her fætter med... Jeg synes, han sagde, at han var stået tidligt op, men han skulle lige have en spiller først. Det var det. Det er stadig ret. Ja. Det sidder pisse godt. Ej, hvor er jeg sulten. Det er Jakob også. Ikke er den første. Og det kunne vi selvfølgelig også godt. Vi kunne godt sådan så... Nej, det er vi det. Ej, skal vi ikke lige starte hårdt? Eller Vi har været her før, ikke? Nej, det var så ikke. 4, 3, 2, 1, værsgo! Lige frem. Han er nede! Hvordan ser det ud herovre?
2 ned. Hej, højre. Lægge køl op på kanten. Gentag. Negativt. Skal jeg prøve at tage op på muren, op bag tønden? Skal vi så ikke bare videre? Okay, er du klar, hvis du kører efter mig, så har jeg det, der kommer fra højre, hvis du har det, der kommer i dybden. Ja, det er noget fint, det er noget fint. Altså. Stiller mig lige, så jeg kan give noget tilbage. Det lyder ikke som om, vi skal ud af. Det ligner jo ikke til. Ellers dæk. Så går jeg ind i bygningen på den side af, og så rykker opad. Tager du vel af det? Nej, skal vi prøve pressen her? Nå, okay, jamen det er ondt. Ja. De sidder og cykler der. Men de er væk. Ja. Skal vi godt køre op og så hen? Okay, så lad os køre den vej. Har vi overhovedet nogen af jer, der er vores på det? Der er en lille masse madfolk, der er døde her. Ja. Vi har... Skal vi så ikke bare prøve at presse op og så køre bygningen hen? Så har vi muligheden her. Hvordan ser det ud? Hvis I holder, kan I holde den? Drenge? Kan I holde den? På hullet. Hvad siger du, Niels? Kan I holde den, så kan vi godt nok sige til jer. Vedtag. Hvis vi holder den, kan vi godt nok sige til jer. Skal vi ikke bare gå ud i det her? Ja. Vi rykker ud i orden. Ja. Bliv så jeg så sikker, at vi ikke kan komme igennem, så åbner vi op. Hej. Hvor er det med bånd? Er det gult? Hvad for bånd har de? Okay. Ellers Kasper, så lad os... Jeg har fået sat røv på tid, så jeg kan kun lægge støtte ud gennem de her vinduer. Okay. Vi kan ikke komme nogen vej herfra. Så skal vi rykke op til siloen, der er deroppe. Og så tage den på den side. Ja, vent lige lidt. Kasper, pas på, hvor højt. Okay, ja. Niels. Og hvad sagde det her? Hvorfor blander vi ikke sådan her for at Jakob vil modtage?
Ja, han er nede. Han er nede. Den er modtaget. Det er en brug godt, bare for sjov. Hvis du har venstre. Ja. Eller nej, jeg har venstre, du kan kigge længere til højre. Fri. Der kommer ikke nogen derfra. Er du sikker? Hvad fanden er Nick, har I styr på deres spawn? Har du styr på deres spawn? De står deroppe. Hvad? De står lige deroppe. Og Jakob Kasper, der er... Det er modtaget. Okay, Kasper, jeg kigger lige. Den er fri, hvis du kører over på den anden side. Modtaget skifter. Jeg har dommeren. Ja. Til venstre. Vi skal prøve at se, om vi kan rykke op her. Ja. Så jeg har lige uden Niels, du rykker bare op. Og så Og venstre. Hvad? Hvis du har døren, du. Det kommer primært ind. Nick, hvordan ser du ned der?